Hvis der på dette sted findes hvileløse sjæle, så lad denne kalden give tilbage jeres mæle. Lad der bare for en gang skyld være noget. Bare et eller andet. Lulu, der er altså noget inde i skabet. Jeg tror, min lillebror er blevet besat. Besat af hvad? Tror du på det overnaturlige? Hvem er du? Hvad har du gjort ved min lillebror? Mit navn er Herman Hartmann. Jeg døde i 1873. Du er så et 35-årigt spøgelse, fanget i en lille drengs krop. Jeg er ikke den eneste afdøde sjæl her i Broby. Der er andre sjæle som mig. Jeg tror, de holder indspad på noget, der hedder Munkøen. Der er noget derude. En ondskab, hvis lige jeg aldrig før har følt. Løb. Lad os se det i øjnene. Spøgelser findes ikke. Jeg aner ikke, hvad der foregår i dit liv. Det er som om, jeg slet ikke kender dig mere. Er det noget med drenge, eller hvad? God tur!